Kronprinsessen forestod den 18. august 2022 åbningen af Odense Blomsterfestival, som kronprinsessen har været protektor for siden 2012. Odense Blomsterfestival er en del af H.C. Andersen Festivals og samles hvert år om et særligt tema. I år er temaet den eventyrlige hat. Kronprinsessen holdt den officielle åbningstale og navngav efterfølgende en ny rose med en særlig historie. Rosen er udviklet til Might Garcia, der var gift med sangeren Prince. Sangeren dedikerede sit verdenshit The Most Beautiful Girl in the World til Might, og Rosen, der er karakteriseret ved sine store, let duftende blomster, fik således navnet The Most Beautiful. Som en overraskelse fik kronprinsessen overragt 10 blomster som symbol på 10-års jubilæet som protektor for Odense Blomsterfestival. Overrækkelsen blev udført af balletskolepiger fra det kongelige teater balletskolen Odense. Kronprinsessen blev efterfølgende vist rundt på udstillingen og gjorde flere stop undervejs. På rundturen blev der blandt andet talt om formidling af bæredygtighed med fynske forsyningsvirksomheder. Kronprinsessen fik fortalt hvordan man bygger sit eget insekthotel til glæde for biodiversiteten og havens summende liv.